Moin og velkommen til her i køkken. Jeg har fået Ulle med, og jeg er jo bror, der vælger vi jo kylling. Så vi skal lave kylling med Ulle i dag, og han skal vise os nogle tips og tricks. Og Emma vi laver, den er kun til Ulle med. Så vi sparer miljø for plastikhandske, og vi kan jo vaske vores sinde. Jeg er socialdemokrat, det ved I godt, men nu er vi parat. Jamen skal vi prøve at kigge lidt over, hvad menuen står for? Jeg har jo sat dope her tv-køkken. Det er ikke noget at gøre så tit at sætte ting op med, så nu har jeg lige prøvet det af. Jamen det er brød en pris, jo. Jeg vidste jo, at jeg har en fin aftale med en, der forhåbentlig kommer i Folketinget om lidt. Så skal det være ren linje her ved borgen. Vi skal lave noget provençalsk kylling. Det er jo ikke så sønderjysk inspireret, men man kan se at sige, Provence er jo i det sydlige Frankrig, vi er i det sydlige Danmark. Så det er jo lidt parallelt. Det skinner så lidt med. Når vi skal tænke om fennik eller det har vi måske ikke lige sæson herhjemme endnu. Men jeg har fundet det bedste jeg kan, og så tænker vi laver lidt lækker af det. Og lidt god kylling er dansk. Op for hopbog. Så i det mindste det kan vi ikke kompromis med dyrevelfærd og dyrkvalitet. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal lave noget rigtig lækker smags. Lidt til den sunde side. Kan man lidt, så må jeg se, om man er ved, du er en trænet mand. Jeg kan bare se. Og så prøver vi at kigge lidt over, hvad vi kan finde. Jeg tænker, du sagde, du er færdig i køkken, så jeg tænker ikke, du snitter dine fingre for galt, men så tænker jeg, at vi går i gang med at lave lidt lækker noget. Jeg har været i kokkelæring. Har du det? Jeg har været i kokkelæring. Ja, det må vi se, om jeg tror om lidt. Ja. Så vi kan jo starte med fennikel, for den skal vi nemlig, det skal være bund i vores base her, så nu tager vi lige den af. Den kan jeg bruge til at koge lidt kartofler med, så den rykker helt væk. Jeg har det. Lav lige sådan smid vi alt, det kan bruge til noget andet lækker. Tænker jeg, at vi skal skåre noget krudité af fennikel. Den er i, så skal vi nemlig have løg. Jeg tænker, du skærer halv af det der. Ja. Og så får vi den nemlig af det fad her, hvor jeg lige kommer lidt olivenolie i. Den er altså også græs, den er ikke dansk, den olivenolie. Men det kunne altså ikke lige få en dansk variant der. Skulle jeg med fedt med søn, jeg skulle leve noget? Den er ude fra Stubæk jo, altså. Importøren ligger jo i Stubæk. Han hedder Michael Svepsjo. Det er godt. Det er godt. Slap i. Skal jeg lige se her, hvad jeg ellers kan gå i gang med. Det var halvdelt. Ja, det er perfekt. Og så lægger vi det fint hernede i bunden nu. Det kan jeg også. Nu ved det ikke så fint det her. Det blev bare sådan lidt øjemål, så vi sagde ikke præcis mængde. Men blev inspireret af, når man laver mad. Mad er jo at føle mig er ikke så meget et facit, som når man baker. Det er jo ikke så meget kemi i det. Man skal bare lave noget, der smager lækker, noget, der smager godt. Men han blev tvunget til at komme med noget mængde, fordi jeg kommer til at lave et opskriftshæfte, hvor I kan se opskrift til de her retter. Så, Jamen, jeg kan holde du strøm herinde, så det må vi se. Det kommer til at koste lidt ekstra. Så kan vi via. Så vil jeg egentlig godt lige have, at vi bare lige tager tomater. Så masser du dem bare lige holde kæft, det sprøjt. Ja, det gør jeg da. Ja. Det kan jeg godt finde ud af. Jeg sviner lidt som lukker. Så snitter jeg lidt vildløg imens. Jeg glæder mig til, at der kommer tomater i drivhus igen. Ja, så skal vi jo have nogle ved stolden nu. Eller har de kun agurker nu egentlig? De har vel også tomater. Nej, de har tomater. Ja, men det er ikke så meget. De er gode. Jeg er jo en jokedreng, jeg er jo ikke en løgdreng. Der har vi jo engang gårdene ude jo. Jeg ved ikke, om du kan huske det. Mellerup gårdene. Eller er du ikke så kendt, hvor de vilde i kanten? Nej, det er nok ikke det, jeg kom mest på det tidspunkt. Gården, det var jo fantastisk. Til gengæld så har jeg været i Lloyd en hel del gang. Det kan man jo ikke forstå. Så skulle du have taget lidt med i 10 uge i Joke, lidt vestår i stedet for nogle år. Ja, det kom min kone fra dig. Ja. Joke? Ja, jeg gik med fra Joke. Ja, det var det helt lækkert, der gik på Joke skole en gang. Hold kæft, man. Det er en hul fløjte. Hende har jeg kigget mange gange over der. Jeg tror. Hende har jeg kigget mange gange over der, jeg gik i 0. klasse. Hun var lækker der. Kæft, det her det blev godt. Det blev mega godt. Så tænker jeg, at du må få lov til at snitte squash. Det vil jeg gerne. Sådan hvordan vil du have en snit? Lidt tynd skive. Og så kan jeg nemlig gå i gang med at varme lidt panden op her. Jeg tager i kylling herovre. Snit lidt, snit lidt. Jeg vil godt spare olie. Du kan godt mærke, det er ordentligt værktøj, ikke? Det er fandme en god kniv. Hvor har du den fra? Jamen, nu skal du høre en sjov historie. Jeg skal jo til Japan lige om lidt. Og der skal jeg nemlig lige ned og besøge ham, der smedte kniv. Han sidder nede i Nagasaki. I sådan en kælde. Han var nemlig lidt smart dengang, da atombomben ramte. Der skyndte han sig ud af byen, men så snart den var fuld, så gik han ind, så tog han alt det uranium, der var tilbage til det. Og så lavede han sådan en anvil af det. Et helt smedværksted. Så han steg og smed jo uranium nu. Fantastisk. Hvad er det også et godt bredt, du har her der? Jamen, det er håndværk. Det er fra en søgende mand her i kommunen. Thomas, som laver lidt egetræs ting og sager. Der var han med som en indflytningsgave til vores The Table Shop. Det er fandme fint. Dejlig lokal, mand. Vi kan godt lige bruge lidt lokal. Jeg rækker lige ind under den her, vi skal have lidt. Nej, det var tæt over. Ved du hvad, jeg virkelig her, vi skal hjælpe hinanden her. Hvis vi skal have Sønderjylland og Danmarks kort, så er vi simpelthen nødt til at hjælpe hinanden hernede. Jeg tænker, det er en god idé. Og vi er jo til at sige, at det er jo
vi er jo en region, der tit har været lidt glemt og lidt skalun. Og man ikke helt forstår os, men man har jo sådan set op og separeret fra Danmark i næsten 60 år engang, så man har jo sin egen kultur, man skal prøve at bevare lidt, men det er som om, at det ikke altid er godt nok at holde dialekter det endnu. Thijs, min søde ven her, han kan jo godt finde over at skifte af til rigsdansk lidt ofte, end jeg godt kan lide ham. Ja. Jeg kan også rigsdansk, men helt jeg skal hvis jeg gør det. Og når han kommer ind her, så ved han skal snakke som en sønderjyde. Ja. Og når det er, vi steger kylling med skænår, ja, hvad gør vi? så er det et par fif. Jeg kan godt lide, hvis peber lige bliver lidt brændt af, så vi lige åbner den lidt. Men i det er egentlig at få en ret varm pande. Så vi starter med peber faktisk? Ja, det kan jeg godt lide. Men jeg vil også godt have, at peber bliver lidt brændt. Så er det vand, nu bobler det. Så er det vand. Nu har vi skindsiden af her. Og nu skal vi bare lade den ligge og hygge sig. Man skal ikke være så bange for at lade den stå lidt længere, end man lige tror. Lav karamellisering over skin, det giver smag. Så den skal bare stå egentlig til næsten op ved færre den tid, og så vender vi den til sidst, så får den kun en halv tid over den anden side. Og den her understeg en lille smule, vi vil lige have den ind i avn sammen med det andet i 10 minutter. Så den skal bare lige have skåret på begge sider, og så ind i avnen. Men det er fif, når man steger kylling. Kyllingen må godt lige have lidt saft i, når I behøver altså ikke at døstege den. Så er nogle idioter eller sammen, så er det sådan. Så skal I ikke komme med til mig. Jamen, jeg kan. Tror vi, det er for fint fugle, det her, når jeg ligger et så flot. Vi tager i chance. Jeg har så lige smidt det der bag i havnen. Hvad er det her? Ratatouille? Det er det med den rot, det. Den gode film, der var. Skal det også se godt ud. Bum, bum. Ja, det er fint nok ud. Hvad tænker du så om det nyudskrevet valg, Thijs? Det er bare fedt. Det er fedt at få komme i gang og få et afstand. Nu skal vi have et lokalt medlem af Folketing her i Aabenraa. Det kan ikke passe, vi er den Jens. Sønderjysk Kommune det har et medlem af Folketing. Og vi har heller en gang igen i regionsvalg. Ja. Og jeg tror faktisk kun, det er 2 kommuner i hele Danmark, der hverken har det ene eller andet. Og det synes jeg er lidt sygt. Så nu er det kommet til noget forandring. Så nu prøver kameraet lige at filme herover, så kan man se, hvordan kyllingen skal se ud. Så er der en stegeskår på. Karamellisering. Det er næsten ligesom at røre flæskesvær over top her nu. Nu piller jeg. Okay, det er lækkert. Det kan blive lige sådan 2 flot fine derovre. Skal vi hen og plukke lidt her, så nu tager vi lige fra at se her, så kameraet stadigvæk kan være med. Det er jo lige den her hen, så bliver det lige... Kom mit hoved hen i sådan, jeg kigger sådan. Skal vi bare lige have den. Du kan gå i gang med at plukke 10. Hvad er det her? Det er basilikum. Det er da basilikum. Men den har lige lå en dag eller 2 i kølerummet, så... Den er ikke frisk plukket ud fra busken nu. Det har vi altså ikke lige ved til i Så kan gang han stå og snakke om brændeludtræk, men han kan ikke engang genkende basilikum. Hvad fanden er det der for navn? Der var da galt stor. Men det er jo fordi, vi er fedt i gode ting. Du er vant til de små ting, ved vi også godt. Hvad? Ja, Friskbryg, de laver en god øl, jo. Jeg ved ikke, om den er god, men de laver i hvert fald øl. Det kommer an, om man tager deres julebryg eller ovnepis. Julebryg, der kan du høre, der er min mening ubedkommende over fjernsyn. Det er i orden. Men deres ovnepis, den er fandme god. Det er vores egen øl her. Den skal være smart. Det kan være, at vi har en søg lærling, der kan finde en flaske til os over et tidspunkt. I skal altså ikke være bange for at bruge sådan noget urter lidt. Og det branker lidt af, ja. Det er fint. Det må det godt. Det må godt blive lidt branket der. Det giver smag det hele. Altså den der karamellisering, vi har, så vender du det rundt sammen med vædder det. Det bliver fantastisk, det her. Eller drik en kasse af deres julebrød. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vælger så. Vil du have 2 ovnepis til os derinde? Skumvin. Skumvin i Hamburg. Hvad fanden er det? Det er sgu da mousserende vin. Har du skumvin på? Nej. Så har vi fået ryddet op her. Så er vi klar til at lige stå og hygge, snakke lidt og have et godt. Men vi skal... Det gik ikke så godt. Skal jeg se, om jeg kan med bryllupsring her dog? Men jeg har lige lidt skumme her til jer. Fra lokal For flæsk. så det er jo flaske. Skal jeg lige have et close-up af det der? Så er det venner. Jeg kan vise dig, hvor hen er inspirationen med tavlen. Ja, jeg tror, det var min. Det er mine i år Ja, henne. det er jo det. Som brødre så. Det så I en kone også sidst. Okay. Skål. Skål. Og tak for fisse ballade her. Det er dejligt. Ja. Og tips og tricks. Og en lille cervezas. Ja. Nu er vi også lidt internationale med Provençal, så kunne vi også lige tage et spansk go med en cerveza her. Ja, det var lidt. Det var jo en friskbryg, du skyldte mig jo galt mange penge, så jeg. Enten så sender jeg rokke over, eller så producerer jeg noget øl til mig, så de, vi skal nok producere lidt øl. Halvanden år senere, så kom den her ud af tank, du. Men den smagte godt. Den er... Prøv at tænke, de fik halvanden års kredit, du. Det er vildt. Det var et skate ved rokke. Jeg er for god af mig. Ja. Men jo, der har de lavet sådan en lille en her, og en idé var egentlig, det skulle være
skulle blive sådan lidt med kvæde i, med kvitte, som vi jo kalder det jo sønderjysk, men det kunne det sgu ikke finde, så det blev sådan lidt pære og æble navn i stedet for. Pære. Men Berliner Weisse, dejlig suge. Jeg kan godt lide sugeøl. Jeg kan også godt lide sugeøl. Jeg er ikke en stavtmand. Nej, jeg er med til sugeøl også. Jeg faktisk lige bare så fra Morsborg, så han er fandt med i, så han er jo i flaskekomplet. Ja, det duer. Det duer. Nej, men Thijs, hvordan fanden er det lige pludselig at gå ind til valgkamp nu her lidt pludselig? Ja, Er du klar? Du ved, du er jo en god ven af huset, så vi kan jo snakke ud, og du kommer jo lidt herned, og vi har snakket over nogle fredagsøl en gang imellem, så det er jo lidt mere venskabeligt, kan man sige, men så kan man jo godt lige høre lidt ind til, hvordan du tænker. Er du klar til det? Ja, det er jeg. Hælde nu senere. Ja, det passer mig sådan set fint nok, fordi det er sgu det med at rende rundt, og et ved om man har købt eller sol, eller hvornår kommer det morgen af den næste uge, er det sommerferie. Det er faktisk dejligt at komme i gang. Det giver en lettelse. Så er det bare fuld smag. Jeg tænker også sådan lidt fra kommunalerne, så er man lidt inde i stime nu, og nogle lange dage og nogle lange nætter, ikke? Jo, og jeg kan også mærke, at du, altså virkelig her, det godt ved, at jeg er folketingskandidat, men dem, der løjter, det er jo en partiorganisation, og det er faktisk pissefedt at mærke, hvor de fanden giver en gas ud af. Det har været i gang i en dag, altså blueskrevene er gode, ikke? Jo. Og nu er du helt. Jeg styrer jo stort set alt nu, og nu står jeg helt. Man kunne sige, at vi har jo en aftale i hus for lang tid siden, så det var jo bare, så passede det jo bare lidt beløjeligt med, at du kom med derovre, det var det husk. Ja, det er mega. Men jeg skulle sige, uanset hvad, altså nu er det lidt apolitisk i forhold til det, for vi har en forretning, men sådan, vi er alle bare mennesker, så du har altid været en ven af hus, så hjælper man jo gerne hinanden. Lidt inspiration til folk, der er med at lave jeres kælige lørdagskylling derhjemme. Prøv nu at gå og så brug lige 20 kroner ekstra kilo under god kylling, og så gå hjem med god samvittighed og smag den til med det samme. Altså hvis I ikke kan få dansk, så vælger jeg i stedet for noget fransk landkylling og fransk majskylling, men lad med med det der dan på lørdagskylling. Ja. Og det er ikke for os min navn nogen af bus, men det har bare haft sin storhedstid, det. Og i Danmark er vi jo en af de lande, der bruger alle mennesker vores indkomst og mad. Ja, og så snakker vi om, at det er dyrt. Ja. Jeg er lidt uforstående, men selvfølgelig er der mange, der har problemer med alt muligt. Og det skal vi også have alvorligt. Det skal vi også have alvorligt. Bestemt skal vi det. Men, og jeg har faktisk en marke oppe i, en politisk marke oppe i, det er i nabokreds. Han stopper godt nok nu, men han så faktisk til mig på et tidspunkt, at hvis du ikke kan lave politik, folk kan mærke, der gør en forskel for folk, så skal du være politik. Og det tror jeg faktisk noget af det, der er rigtig vigtigt for mig, og har været en af bevæggrunden til, at vi laver det her opskriftshæfte. Fordi vi laver så mange ligegyldige flyers, hvor vi laver alt muligt, pis og lort skulle jeg næsten til at sige. Hey, kom I til at få et opskriftshæfte, tips og tricks fra Meister himself, for der kommer noget med i video, hvor det er nogle andre, der også giver nogle tricks. Så følg med, så kommer der et opskriftshæfte, og det tror jeg er det vigtigste. Det kan jo for fanden med, det bliver et fast indslag, du kommer forbi en gang i måneden, og så følger vi over. Så laver vi en ny kylling. Så kan vi da lave en god date hver måned. Altså, det er sgu da en god idé at få en lille... Færdig. Stiller vi det bare lige af nogle induktionsprocent. Det ser godt ud. Prøv så her, du. Prøv så her, så der. Nu håber det stikker nok ind i, men det tænker jeg umiddelbart der. Lige for små 8-10 minutter her, og 220, har vi masser af karamelliseret her. Det skal jeg også smage. Det er lidt ligesom, hvis du har de der grønkålschips. Ristet ud der. Ja. Fantastisk lækker. Super. Lækkert. Kan vi lige prøve at tage et stykke her? Nu er det galt varmt nu. Vi lader det faktisk lige stå og trække lidt. Men ja, det er med køer har godt af os lige at stå og trække. Ja, det har det nemlig, og det lader vi lige gøre. Hele fidus er jo her. Du har en rigtig lækker ret her. Hvis man måske skal undgå kulhydrater, spiser du SS. Det er jo masser af fyld i bunden. Du kan se, hvis det her er en ret for 2 personer, rigeligt med mad. Ja, det er rigeligt. Vi kan godt lide lave sandwich. Ja. I fidus bare jo. Det er løgn. Kan I lave sandwich? Vi gør det jo ikke længere. Vi har jo lukket det geschæft til desværre for mange. Men vi laver stadigvæk med her. Vi har jo alt muligt andet med over hus frokostordning og det er bare, vi er jo lidt nørd omkring det der, så jeg elsker bare at lave varm mad til folk, eller mad til folk, og kunne eksperimentere. Det kan vi lidt med nu, for vi ikke er så fast og butikdel skal købe. Ja. Så det er lidt mere en forretning, som er at trives i jo mange måder. Man kan se, at vi har stiftet et godt brand. Men igen, så er man jo også nødt til at sige, hvor ens prioriteter ligger. Men så kunne man tage det her og lave en rigtig lækker provençalsk, måske med lidt focaccia. Jeg ved, vi er i gang med at bage lidt den, men vi har lige et par minutter, så den må I få lidt. Men ellers så bare tage ret, halvere den, op på en tæller. Hvis man skal have lidt kulhydrat til, tagliatelle, bland det sammen. Det er lige lidt bred spaghetti. Ja, bred, lige præcis. Orsopasta, det er dem, der ligner ris. Ja. Kunne du også tage til, det vil rigtig lækkert, det vil passe godt til regioner. Ris kan du også være til stik kartofler, pommes rissoles. Lav i den stil. Lav den lækker. Du har masser af den der juice dernede i bund.
tænker lige, at vi lader det stå og trække, så finder en lille bestik til os. Jeg har ikke mange tallerkener, men lad se lige, hvad jeg har, vi kan spise over. Super. Så kan jeg lige prøve at anrette det også. Hey, jeg prøver lige... Hey, folkens, jeg prøver lige at anrette det, men jeg henter lige en skæg. Ulle, han ved det, eller det ved han måske godt. Jeg har faktisk ikke spist kød i 12 år, så ja, det prøver vi. Har du en anden kasket end den der hjortkær i F? Jeg har 12 op. Så når vi ender nu kan sige, så tager jeg bare en løft. Er I okay med det så? Selvfølgelig. Kæft, den er fag. Men hvis nu jeg skulle koge en aftag, jeg tælle til det her, Så blander du bare lige... så vil jeg lægge, Så tager du bare lidt... lægge et vind over, Prøv at se her nu. så er det tegn af væske. Ja. Smart. Du ved ikke så meget sult i, men det har en god balance. Det er dejligt syrligt. Smagt mega godt. Det er frisk. Det er jo en pissegod suppe. Og det er frisk. Det er jo lige masser af det. Så nu går vi sådan her, så har du en flot her, du har lidt urter af det. Ja. Så vil jeg lige tegne over, kommer jeg sådan her så øjeblik, eller må jeg give det lidt med i havn. Så må vi lige klippe det fra. Jeg tænker umiddelbart, den er det, som den skal være. Ja, det er helt perfekt, mand. Flot saft. Jeg tror, du har prøvet at lave mad før. Ja, det er ikke så tit. Jeg prøver at mærke, at skin stadigvæk i havn det. Ja, knusprig. Så må vi skære det sådan. Man må godt en gang imellem gøre lidt ud af mad derhjemme. Kunne man jo, hvis man vil have lidt frisk urter, kunne man tage lidt over lige smidt frisk skvis citronsaft over. Så har vi lige lidt af de tørret her. Altså, ved... Og husk, det bedste værktøj, I har, det er dem her. Lag mig med i hænder, så I kan føle. Så når det der, jeg vil lave, elsker at spise, det vil jeg jo godt tage en restaurant og spise. Og hvis man kigger her, det må fandme, ja, drikke en sauer til, lad være med at stave til. Ja. Men det er jo kalorielet. Du har kylling, du har grøntsager, masser af antioxidanter fra tomater og løg, masser af velsmag, en masse urter. Det er jo helsemad. Ikke fordi men vi kan også lave sådan noget her. Og så skal du lige have lidt af dem. Jeg skal have noget grønt. Du skal lige have lidt af det hele med her til. Når du vil have halv af det der. Jeg tager det halve af det der. Prøv sådan der. Det er jo det, jeg lige visket til kamera. Jeg har jo faktisk ikke spist kylling i 12 år. Så er det godt, du finder af god kvalitet. Ja. Smager super. Helt vildt lækker. Og ja, det er jo fordi, jeg er vegetar, men det er der religiøse afsager. Det har altid været for sundhed. Vi kan lige prøve, nu fik du ikke lige noget fennikel, men du må altså lige få et lille stykke med. Ja, det vil jeg gerne. Nå, ja, det gør vi. Fyld med. Jeg fylder det. Ja. Det gør jeg bare, kan det noget kamera. Jeg vil, du kan også lave sådan en super lækker barfe. Fennikelsalat, hvor du bare lægger det med masser af syre og ulle og slut. Det er vildt med. Men i det er jo også lidt her. Kylling, det er jetprotein. Du kunne også stege en steak og lægge ovenover. Du kunne tage også halloumi. Det er grillost, kunne du lægge ovenover. Hjemmelavet tofu. Det vil jeg lidt af at lave. Ja, det er godt med det. Vi har lavet varm ret. Ja, og vi har lavet sandwich. Lidt inspiration til jer derhjemme. Så tror jeg lige, at Thijs vil takke af, fordi det er jo ham, der har inviteret sig selv ind til vores. Ikke mig. Jeg er faktisk en stor idiot, det var. Så jeg skal lige lave kylling med dig, Ulle. Det var kylling med Ulle. Og det er jo fordi her i Sønderjylland område, der vælger vi kylling. Og det har vi at gøre, når vi skal til valg den 24. Så sætter vi kryds ved kylling. For nu skal vi have et folketingsmedlem i Christiansborg.